Guys, velkommen tilbage til en ny YouTube-video. I dag så er vi her til at sælge noget tøj. Så og vent lige lidt, jeg helt glemt at det her sammen med på liv i. You loser! Disgusting disgrace! Hey yo, why would our father say that? If you only have $1, I guess you can buy this. Hey yo! Yes. Ja, det er på engelsk, men ja, nu er det på dansk igen. Så lad os gå. Hvad der sker hele tiden? Også hjemme hos mig, men lige nu er jeg hjemme ved min mor, så det er hendes computer, så... Hej, Shaka. Du kan ikke forlange ærmene. Nope. Nej. Der skal Papa G. Nu jeg tror på, efter denne kunde, så kan vi få vores første arbejde, så der kommer lige til at tage lidt tid til at få kunderne færdige med. Så vi bliver nødt til at opgradere deres bil, opgradere alting næsten. Arbejder, så skal vi bare lige hurtigt på nogle ting på hylderne. Og hvor meget koster du? $1 til at opgradere bilen en gang. Så lad os lige vente. Kun please. Ja, jeg er helt glemt det. Jeg skal jo også være en arbejde her. Undskyld det med at glemme til, at jeg var også en arbejder her til at sammen med, så hashtag. Yes, $2. Nu har vi $0, så grund jeg lige lavet det, så vi kan få flere ting på hylderne. Men der, så arbejder vi lige der. Så kommer der lige en anden kunde. Det ligner som min egen account derhjemme ved. Ligesom ikke den her. Det er jo min mormor, så jeg hørte fra det sidste video, men jeg har også en derhjemme ved, hjemme hos min mumu. Så mijo. Hvorfor snakker jeg lige spansk? Ja, men lad os gå tilbage til videoen. Sorry guys. Første kunde problemer. Den får alt til at sige burp, burp. Vælg lidt $2 nu. $2. Nå, vi skal jo også opgradere for pengene jo. For kassen. Hele kasseapparatet. Der opgraderer lige speeden. Så tager vi lige nogle flere ting på hylden. Der er lige en ting, så fylder jeg den op. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, der. Løb. Vi er snart hen på 15 sales. Så kan vi lige putte nogle lille mannequins herover ved vinduet. Så får vi kassen så godt. Hvor siger jeg kassen? Okay, 5. Yes, $5. Så kan vi få flere money. Og penge har godt i deres spil. Jeg mener, ikke okay. Og ikke gode ting, men ja, bare lige ret gode jo, så vi kan få flere der, så alting. En mere kunde. Nej. Vent lidt, jeg tror også, man skal bruge penge på, ligesom at der får Windows op og sådan noget. Nej, man skal også det nu. 9 sekunder nu, let's go. Yes, sir. Ha' en god dag, sir. Ja. Sorry her. Og så skal vi lige hurtigt tænde, og så fylde op på hylden. Sådan der. Så lige nu går det godt.
Men jeg tænker bare på, at der bliver en god 30 minutter lang video for i dag, guys. Skal vi bare sige det? Kom der på lov yes eller nej, men jeg er lidt glad på grund af. Vi kommer allerede til at lave den her video, og så kommer vi først til at komme efter, men ja, vi kommer til at lave nogle par parts til det her. Parts the books. Nu har vi en anden arbejder, så det er godt. Det er godt money. Nej. Det var okay guys, det går allerede godt du. Det går allerede godt. Kig hvor mange penge vi har. Vi har 16 øre. 9 øre, mand. Nej, det er bare flotte penge. Jeg var ikke helt alle numre og navne og sådan noget, så. Men lige først så har vi 22, men så spiller vi jo lige $50. Nej, bare sjovt. Det er lidt godt, at der har ekstra hylder jo. Og så vi bliver nødt til at fylde op hele tiden. Det er som ikke hver et sekund, du. Jeg prøver bare at snakke så meget på grund af. Det laver jeg sikkert interested om, ja. Og jeg har også autisme, så. Hashtag. Skriv noget i comments med autisme, hvis I har det. Hvis I kan egentlig skrive det. Hvis I ikke kan, så spørgsmål om I kan. Og det kan. Jeg føler så nervøs på grund af, at jeg gør min egen kanal. Det er min mormor, så hun ejer teknisk set alting på den, og min stemme er i den, på grund af, hun vil ikke have sin egen en i den, sagde hun til mig. Så ja, jeg er rigtig den eneste voice actor og kameramand. Jeg kommer med dig lige nu her. Kom lige herover til. Og så køber du noget, du. Bum, baby. Og nu har vi rundet til en anden arbejder. Så kan vi snart få vores 4. arbejder. Nu fylder vi lidt mere op, så går vi lige herover til Kenny! Jeg snakker Kenny. Kenny fra South Park. Nu guys, næsten alle mine arbejder er færdige nu. Yes, det er det. Så skal jeg opgradere lidt mere speed nu. Det er jo altid lige lidt godt. Lidt godt med speed. Vi har lige fået 21. Jeg spiller lige 21. Wow. Jeg ved egentlig, om det koster penge til at få mannequin-statuer. Det der ligner som en populær synger fra England. Siger kun jeg er subscriber. Kom på grund af, at hun laver god musik. Nu tror jeg kun, det tager 10 sekunder eller sådan noget. Mindre. Sejt. Sejt, du.
Men nu er der tomt overalt, så vi skal lige opgradere lidt mere. Det er på grund af min arbejde, og så må hurtigt. 5 sekunder, du. Det er sejt. Hey, her er der en person. Nå, jeg tror, hun vil gerne arbejde for mig, indtil jeg får en... Ja, hun gjorde godt at arbejde for mig. Hvis du ser den her video, jeg skal takke. And if you're English, then I say thank you. Nå, wait. Oh, crap. Hun er lige gået, men ja. Så ja, lad os bare holde øje her. Og den der løb på videoen var bare det min mormors procent på sin telefon. På grund af at vi i min familie, så prøver vi ikke rigtig kamera til at lave YouTube-videoer. Jeg mener, jeg er næsten den eneste hende. Jeg tjekker ud min egen kanal om den her Megalemil om Roblox. Ja. Yeah. Og subscribe til den. Nu har vi max arbejder. Wow, det tror min egen Roblox-account. Wow. Damn, den her skældeperson får mig lige til at ham lige i hovedet. Slap ham i hans skældehoved, så lav lige nogle bacon og æg på en pande og på hans hoved. Body spaces and education and learning. Nu vi kan ikke putte auto review på stande på grund af det koster Robux. Men guys, jeg ender den her video lige her. Hvis I vil gerne have en part 2, like og subscribe. Vi ses.